Nu kommer monsteret. Nu kommer monsteret. Nu kommer monsteret og fanger Laurits og Sofie. Hvorfor? Fordi han vil kilde dem. Fordi monsteret vil kilde dem. I skal lige være søde. Hey, stop. Rolig, børn. Hey. Rolig. Nå. Skal I flygte igen? Skal monsteret sove igen? Mere gemme. Nu kommer monsteret. Monsteret har fundet børnene. Hvad skal monsteret gøre ved det? Skal børnene kildes? Ja. Skal I flygte fra monsteret igen? Nej, det er der. Nej. Hvad laver du, Sofie? Kommer monsteret og fanger jer? Wow. Skal
Skal monster prøve at fange jer nu? Ja. Jamen, jeg har jo gemt jer derinde, hvor monsteret ikke kan komme ind. I er nødt til at løbe ind i sengene igen. Kan I gøre det? Nej, mig der. Mig der. Der. Kan du være der? Ja. Kan du ikke løbe efter Sofie? Mig. Her. Her. Så må monsteret se, om han kan nå dig der.